I dag skal jeg prøve at lave en slim, og det er altså uden lim, den her vi laver. Så ja, det du skal bruge, det er salt. Jeg har set rigtig mange af de der engelske, men også danske, men mest engelske. Ja, du skal bruge salt. Det kan godt være, at du godt kender ingredienserne. Du skal bruge noget sæbe, og jeg har bare taget den der shower gel. Den kan du sagtens bruge, du kan bare bruge alt sæbe. Det er lige meget, hvad for en sæbe det er. Du kan bare bruge alt sæbe. Så skal du bruge noget, du kan have det i, og noget, du kan rotte rundt med. Jeg tog bare en gaffel, fordi det synes jeg bare var nemmest. Eller ja, jeg tog bare ikke noget, jeg kunne rotte rundt med. Så ja, det første du gør, det er egentlig bare at sætte den her, din shampoo i, eller håndsæbe, og ja. Så tager du så meget håndsæbe, du gerne vil have stilen, og jeg tog bare sådan herop til. Så det, ja. Se her. Ja. Så det næste, du gør, det er bare lige lidt rundt her. Og så tager du lidt salt. Ikke for meget. Ja, så starter du lige med at røre det rundt. Så skal du prøve at røre rundt, indtil de der bobler, der er her i væk. Der er sådan en bob, der har i, men eller du behøver ikke at røre dem væk, men ja, du må gerne. Så prøver lige at putte lidt mere salt i. Så ja, det er egentlig ikke så svære ting, du skal bruge eller sådan noget. Så ja, så kan du prøve at røre lidt rundt. Jeg synes i hvert fald, at det som ikke er sejt ud, eller jeg synes ikke det ser sejt ud, men ja, jeg synes det er dejligt at røre ved sådan noget slim her. Kan se. Ja, når du begynder at forme sig, så skal du bare stadig prøve at røre lidt rundt, og så kan du prøve at hælde lidt mere salt i, men ikke alt for meget. Se, I kan se, det begynder at ligne sådan lidt salt, slim her. Ja. Ja, det er sådan noget, det er ikke fluffy slime eller sådan noget, det er sådan noget, hvad skal jeg sige, sådan noget, ja, noget som bare flyder ud i din hånd, flyder sådan, ja, ud i din hånd, så ja, og du kan jo bare lave mere, hvis du vil det, og ja, kan du lige prøve at hælde lidt med salt i. Ja, og du kan sagtens putte frugtfarve i. Jeg ved ikke lige, om jeg vil have frugtfarve i. Det tror jeg ikke, jeg vil. Måske laver jeg en anden, hvor der er frugtfarve i der. Men ja, det bliver til sådan noget stil. Jeg tænkte, det kunne være lidt sjovt at lave, så ja, det prøver jeg egentlig. Og det er sådan lidt vådt her nu. Så ja, hvis det er sådan, ja, det klister stadig lidt til hænderne. Bare lige prøve at vaske dine hænder. Og ja, og hvis du gerne vil, så kan du prøve at tage noget linsevæske og lige prøve at spraye lidt i. Men du skal ikke. Men du må gerne. Det er bare lige fordi, at hvis du putter det i, det ødelægger ikke eller sådan noget. Hvis du putter det i, så gør det sådan, at den holder i lidt længere tid også. Og du kan sagtens, og det gør også, at det klister til dine hænder. Se, det klister stadig lidt. Her har jeg ingenting, så prøver vi lige at putte noget linsevæske i. Prøver vi lige lidt rundt. Og så prøver jeg at røre med den der. Den her har jeg lige rørt med. Så tager vi lillefingeren, der er der ikke noget på. Du går ned i. Og prøv lige igen. Se, der er næsten ikke noget på. Og ja, men
det er kun hvis du må gerne, men du skal faktisk ikke. Det er faktisk ikke nødvendigt. Men ja, du må gerne. Du må gerne. Men her er det sådan meget fint. Og hvis du vil, så kan du prøve at sætte den i køleskabet. Så ja, jeg vender tilbage, når der er gået sådan 2-3 minutter. Og når den står i køleskabet, så skal den der helst ikke, så skal du helst putte blod ovenpå her. Og lige se. Nej, det hun er ikke. Klokken 7, så ja. Min morfar, det sover stadig, fordi det er sommerferie, de sover i lang tid af. Jeg vil lige gøre der. Der. Så var der sådan en anden boks her, den her gule, jeg ved ikke, om jeg så godt kunne se den. Den har også en stil. Så ja. Tilbage når der er gået 4 minutter, 2 minutter, 3, 4 minutter, ja. Så yes, 5 minutter, 10 minutter, I don't know. Men ja, det finder jeg ud af. Så når jeg har talt til 3, så er der gået 4 minutter. Ja, jeg vender tilbage om 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1, nu. Nu er der gået 4 minutter, og ja, lad os sige til den. Jeg gad ikke til det 5, 10 minutter, jeg tog bare 4. Så her har vi den. Yes. Så er lige hurtigt det andet lige. Sådan. Det er lidt bedre. Ja. Lad os åbne boksen og se. Hvad er det? Giv mig så. Okay. Du skal ikke stille den i køleskabet. Men der er også nogen, som siger, at du skal stille den i fryseren, men du skal ikke stille den i fryseren eller køleskabet. Men du må gerne. Du skal i hvert fald ikke putte den i mikrobølgeovnen. Det er bare røre mere rundt. Jeg prøver at putte lidt mere salt i. Men lidt af gangen. Når du putter salt i, så tag lidt af gangen i, fordi jeg kan ikke have det for alt for meget i. Så, ja, du skal nemlig ikke putte alt for meget i, så cirka så meget af gangen her. Prøv at putte i. Ja, du skal ikke bare putte så meget her i. Eller det bestemmer du selv, men altså, ja, jeg tager i hvert fald bare sådan lidt af gangen i. Bare lige for at være sikker på, at jeg ikke tager for meget, eller kan man overhovedet for meget? Ja, det ved jeg ikke. Ja, men jeg tager ikke særlig meget af gangen. Jeg fik et chok. Fordi jeg ser syg. Jeg ser hele tiden syg, det er så træls.
lige på mit værelse. Så jeg ved ikke, hvad der lige sker for mig. Det var der en, der banker på døren. Det var der ikke. Nå. Ja. Jeg tog sådan en gammel dansk bog her, som vi ikke skulle bruge mere, fordi at, ja, nu skal vi i 4. klasse, og der får vi sikkert nogle nye bøger. Så ja, vores klasselærer har sagt, at vi ikke behøver at bruge de her bøger mere. Men ja, alle papirerne var faldet ud, så ja, det kunne jeg ligesom ikke undgå. Så ja, men nu så jeg lader som om jeg er en lille bangebuks. Hvorfor? Skal jeg være så bange? Okay, jeg ved i hvert fald, at den opskrift, den virker på det. Nu tror jeg bare, jeg vil se lidt YouTube, men prøv bare at røre lidt mere rundt og prøv at putte lidt mere salt i, så skal det nok gå. Jeg tror bare, jeg lige står her lidt. Morfar vågner og kommer herind, og jeg ved. Men ja, tak fordi I også med den her, der er et lille video-agtigt. Det er hele tiden, der er noget, der er bag mig. Ja, og hej hej.